I dag modtog vi vores første SRAM ETAP G-gruppe i fusionsbord, og vi vil meget gerne vise den frem. Paringsprocessen er utrolig nem. Man aktiverer paringen først på bagskifteren, derefter på forskifter, højre skiftgreb og så det venstre. Og til sidst afslutter man paringen ved at trykke på bagskifterens knap igen. Så er geargruppen klar til at køre. De to batterier på henholdsvis for- og bagskifteren kan byttes indbyttes, hvilket er meget lækker detalje, hvis det ene skulle løbe tør. Selve gearskiftet virker utrolig intuitivt. Man skifter gear på bagskifteren ved enten at trykke på det højre skiftgreb for at gå til et tungere gear, eller ved at trykke på venstre skiftegreb for at gå til et lavere gear. Hvis man trykker på begge skiftegreb på samme tid, så skifter forskifteren fra lille til stor, eller fra stor til lille, alt efter hvor man var placeret. Kig forbi Fusionsport Aalborg. Den skal ses med fingrene.